Jeg har fundet Divan over Malle. Fie Larsen, hvordan har du det? Jeg har det rigtig dejligt. Ja. Reality Awards, det er jo... Altså, kendetegnet er jo drama. Kan du holde dig ude af drama i aften? Altså, de har lige spillet min sang Fuck af, mens Frederik er her, så... I don't know. Apropos Fuck af og apropos Frederik, så er det jo ikke lang tid siden, at du på Instagram stod og sagde, jeg skal ikke udgive Fuck af, og jeg skal ikke have noget drama overhovedet. Og så alligevel så poster du et billede af Frederik med brækfæs over hovedet og sådan noget der. Jeg er meget op og ned, man ved aldrig helt, hvad jeg gør. Så sådan er det bare. Er det ikke lidt dobbeltmoralsk? Jeg er super dobbeltmoralsk, det er mit mellemnavn. Ja. Hvordan er det overfor, at du har over 300.000 følgere og så videre? Det er min personlighed. Men du synes ikke, det er et dårligt signal at sende, at man på den måde indskyder sig derhenne? Jeg tror bare, man vokser som menneske for hver dag, og så ændrer man meninger hver dag. Det gør jeg. Men burde du ikke som person stå mere for de ting, du mener, og ikke konstant ændre det? Jeg er bare også vegetar i sådan der 3 dage. Ja. Og så lavede jeg en video med det, og folk var stolte af mig, og så næste dag var jeg ikke vegetar. Og så du stoppet med at drikke, og så du ikke stoppet med at drikke? Ja. Nej, jeg har faktisk ikke drukket længe. Mm. Ja. Selvom der er folk, der siger det? Ja. Er du det? Okay, altså, jeg har lavet en reklame for sådan noget alkohol, jeg har lavet. for noget alkohol, og du har, hvad rygtet siger, været spritstiv i Oslo til din fest? Der var jeg stiv. Mm. Ja. Hvorfor skal du så sige, at du ikke drikker? Er det så ikke bare indrømme, at jeg drikker nogle gange, når jeg har lyst til det? Men det gjorde jeg bare ikke. Jeg drak den ene gang der. Men altså, jeg kan godt, hvis jeg har lyst. Men jeg gør det bare ikke rigtigt. Men burde du så ikke bare sige, fuck det med, jeg drikker, når jeg har lyst? Lad være med banen i det. Jo, men jeg drikker bare ikke rigtigt. Men så, hvad... det er min nye ting. Jeg tager den på dig. Jeg drikker, når jeg har lyst. Værsgo. Fat det. Værsgo. Okay. Fie, hvis du skulle have en reality awards award, nu er du ikke nomineret. Nej. Men hvad for en pris vil du allerhelst vinde i dag? Jeg kan ikke huske præcis, hvad der er. Der er årets par, årets... Er der årets kvindelige deltager? Ja. Så vil jeg gerne have den. Ja. Men jeg kan ikke se mig selv på andre. Nej, men man skal også være med i et program jo, for at vinde. Ja, jeg har kun lavet X. Du har kun lavet X, der kunne du selvfølgelig godt være nomineret for. Men der er bare ikke rigtig nogen, udover de nye, der er nomineret. Du sagde til at starte med, at de spillede Fuck af, da dig og Frederik ankom og sådan noget der. Hvordan er det at se ham? Jeg har ikke set ham. Nej, det må du have vidst. Jeg har ikke set ham endnu. Så du har ikke set Frederik, men du vidste, at Fuck af, de spillede, da I begge to kom? Jeg så den. Eller jeg hørte den lige, da jeg kom ind, og så stod jeg bare. Det er så færdig, at jeg får at vide, at vi skal sende den op til Emil, så tusind tak for det. Vi ses.